Goddag og rigtig hjertelig velkommen til endnu et afsnit af Dronningrækken, den her serie på YouTube, hvor jeg, undertegnet Tobias Bang, laver en gennemgang af de danske dronninger gennem historien. Og i dag er vi nået til en helt speciel dronning. Vi er nemlig nået til Ulfhild af, ja, faktisk både Danmark og Sverige. Og hun er en meget, meget, meget spændende personage, synes jeg i hvert fald, fordi hun bringer virkelig vikingetiden tilbage. Hun viser på en eller anden måde virkelig, hvor langt, eller ikke hvor langt op i middelalderen, hvor lige vil sige, vi er, hvor tæt på vikingetiden vi er. Vi er jo stadigvæk ved kong Niels, som jo er søn af Danmarks første middelalderkonge, Svend Estridsen, min yndlingskonge. Og lige for at sætte stemningen, skal vi lige selvfølgelig have Roland skal til at køre i baggrunden. Ulfhild, hun er en meget, meget, meget spændende personage. Hun er faktisk af norsk slægt, og hendes far er ham, man sådan kender som Jarl Håkon Finsson fra Buxerud. Det er jo en jarl, der er oppe i Norge, og det vil sige, at han sådan set ikke er kongeslægt. Det gør jo, at hun faktisk ikke er af lige så høj byrd. Men det hindrer hende ikke i noget som helst, fordi hendes barndom er sådan set meget, meget spændende. Vi ved sådan set ikke så meget om den. Hun er født i 1595, så hun dør i cirkus 5, eller 1148. Og hun, som jeg siger, bringer virkelig vikingetiden tilbage, for hun er stærkt involveret i nordisk stormagtspolitik. Hun er blandt andet blevet påstået, at det var i hende, der var giftemorder, og hun var en virkelig viljestærk intrigemager. Hun bliver blandt andet beskyldt for at præge Magnus den Stærke til at slå Knud Lavard ihjel. Åha, og det er jo en helt spændende historie i Danmarks historien, hvor vi får en af de største og vigtigste borgerkrige, der overhovedet har været overhovedet. Men i hvert fald, Ulfhild hedder hun. Hun bliver faktisk først gift med Inge den Yngre, som er en svensk konge. Man skulle tro, hun var lesbisk, det er hun ikke. Inge er et drengenavn i Sverige og Norge, undskyld, eventuelt nordmænd og svensker, der er skyldt med, der hedder Inge. Men han er i hvert fald svensk konge, og hun starter med at blive gift med ham. Og der er sådan set ikke så vanvittigt meget med det. Altså, man siger ikke rigtigt, at hun får nogen børn. Det bliver sagt, at det var hende, som opildnede Inge til at myrde sin medregent og faktisk sin ældre bror, kong Philip, i år 1500, eller undskyld, i år, ikke 1500, i år 1125. Og faktisk, altså som jeg har forstået det, som samme år, der bliver Inge forgiftet med det, man så kalder en ond drik i Bretta, som jo nok i virkeligheden er noget gift. Ja. I mellemtid, så vil hun ikke tage tilbage til Norge, da at hendes mand her, Inge, han er død. Så hun beslutter sig for at tage til Danmark, tage til asyl i Danmark, og man snakker måske lidt om, at hun har rigtig meget familie i Danmark, måske ikke familie, i hvert fald en masse alliancer. Og det ender med i år 1130, der gifter hun sig med kong Niels, som jo er den femte søn af, eller i hvert fald femte søn af Svend Estridsen, der bliver regent af Danmark. Det er jo ham, der sidder i 22 år. Ulfhild, hun er ikke så vanvittigt kendt i Danmark, og det er der faktisk en god grund til, det er, at hun regerer, eller i hvert fald ikke dronning særlig længe. Og den dronning, vi gennemgik i det tidligere afsnit, Margrethe Fredkulla, hun er en helt, helt anden og meget spændende personage, fordi hun faktisk er hendes modsætning. Margrethe Fredkulla, som vi snakker om i sidste afsnit, er jo symbolet på den fredsperiode, Danmark er inde i. Det er jo ikke særlig almindeligt heroppe i Norden, at vi har en periode på det her tidspunkt, på over 20 år, at det er så fredeligt, som den nu engang er. Men det er den, og det siger man sådan set af hendes skyld. Ja, men hun, altså, hende her, Ulfhild, hun er virkelig modsætningen. Altså ja, når jeg sådan læser om hende, så tænker jeg hende på en eller anden måde lidt som Sigrid Stortråd, som vi også snakkede om under afsnittet med Svend Tviskæg. Fordi hun er en meget, meget, meget en intrigant dame. Men hun gifter sig i hvert fald med Niels her, som jo sådan set, ja, men ja, som jo regerer over Danmark. Og samme år, som de bliver gift. Altså, vi skal også huske på, at Margrethe Fredkulla, som var, man siger, hold fred, hun er død virkelig ikke særlig kort tid efter, før hedder det, han bliver gift. Så samme år, som de bliver gift i, lige præcis 1130, der myrder Magnus, det er ham, vi kender som Magnus den Stærke, sin fætter Knud Lavard, ham der senere bliver helgen og er konge af, hvad hedder han så, han hedder Erik Ejergod og Bodil, ham som dør på
på Kypern, og kong Niels, han, eller undskyld, Knud Lavard, han er, ja, han er jo faktisk, hvad hedder sådan noget, hertug af Slesvig. Han bliver hertug af Slesvig for at ulme nogen, ja, for at få fred med det, der hedder venderne. Og det ender faktisk også med, at han bliver hertug over venderne, og det er sådan, at venderne ligger under den tysk-romerske kejsers overhøjhed, måske ikke overhøjhed, i hvert fald, han ser venderne som hans undersåtter, så derfor så bliver, hvad hedder han så, Knud Lavard, at han bliver også lensherre under den tysk-romerske kejser, men i Vendland, mens han også er lensherre under den danske konge i Slesvig. Og han bliver meget, meget succesfuld, og det står jo sådan set til, at han måske kunne blive konge af Danmark. Vi skal huske på, at der er ikke et arvekongedømme på det her tidspunkt, vi har det, der hedder et valgkongedømme. Og det betyder, at det er stormændene, der vælger kongen, og en så succesfuld mand som Knud Lavard, kunne man jo sagtens beslutte at vælge som kongen. Men sådan ser Magnus den Stærke ikke på det. Magnus den Stærke er søn af Niels af Danmark, og han vil sådan set gerne være konge efter sin far. Han er død, hans far er en aldrende mand. Så han beslutter sig for at myrde Knud Lavard. Og det kaster jo Danmark ud i en fuldstændig vanvittig borgerkrig. Englænder mennesker har forsøgt at fremstille Ulvhild som hjernen bag mordet. Altså simpelthen som, ligesom at da kong Inge blev dræbt i, altså det blev forgiftet, hun tog til Danmark, altså ligesom han blev forgiftet, der er der også nogen, der siger, at hun stod bag, at han blev forgiftet, så er der også nogen, der siger, at hun står bag mordet på Knud Lavard, eller i hvert fald opildner Magnus til at gøre det. Man kan omvendt sige, at problemet er jo sådan set, at hun ikke rigtig har noget motiv til at gøre det her. Det giver ikke rigtig nogen mening. Hun har på ingen, ikke rigtig nogen måde interesse i, at Knud Lavard, han bliver konge, men hun har heller ikke nogen interesse i, at Magnus den Stærke bliver konge, fordi Magnus den Stærke ikke er hendes søn. Magnus den Stærke er søn af Margrethe Fredkulla. Så derfor giver det ikke meget mening. Hun vil være en stedmor til den, ja, til kongen, sjov nok. Og ja, så det giver ikke rigtig mening. Men om, altså, ja, det giver ingen mening overhovedet. Nå. Der sker så imidlertid det, at hun bliver dræbt i, eller han bliver, hvad hedder han, kong Niels, han bliver dræbt i den her borgerkrig, der nu engang kommer. Og så selvfølgelig lykker hun til Sverige. Og hun opsøger en, der hedder Sverker, og Sverker, han er høvding, eller han er kongen af det, der hedder Østgötaland. Man skal huske på det her tidspunkt, der er Sverige ikke en samlet enhed. Sverige på den måde ikke samlet til en stat. Det store Sverige, og det, der sådan set er kongedømt, det hedder noget med, jeg ved ikke engang, jeg prøver at udtale det, Svitjor. Jeg tror ikke på, hvad jeg siger. Lad være med at prøve at udtale det, læs det, og så se, hvad I selv tænker, det hedder. Men der er Sverige stadigvæk et kludetæppe af alle mulige forskellige fyrstedømmer og kongedømmer. Så hun opsøger ham her Sverker, som er høvding, eller også konge af Østjylland. Og hun får ham her overbevist om, at han vil kunne blive accepteret som konge, også af Vestjylland, hvis hun bliver gift med ham. Og Ulvild, han får ret, hun får ret, undskyld, i år 1130 igen, bliver Sverker så hyldet som hele Sveriges konge. Så, ja, altså, med alle de her intriger, der lykkes det hende sådan set, både at være konge, eller være dronning af Sverige, at være dronning af Danmark, og igen blive dronning af Sverige, bare under en anden slægt, og under en anden konge. Ja, men ham i Sverige, han blev i hvert fald hyldet som Sveriges konge, og han kaldes faktisk for Sverker, den ældre, for at adskille ham fra Sønnesøn Sverker, og Karlsson den yngre, som bliver gift, altså Sverker Karlsson den yngre, med en, ja, en dansk prinsesse. Ja, men altså, så vi har en meget, meget, meget intrigant dame i vikingetiden, var jeg lige ved at sige, i middelalderen, og jeg har faktisk glemt at bruge min powerpoint, det må jeg altså undskylde. Andet ægteskab, her har vi Knud Lavard, der bliver fremstillet sammen med ærkeengen Gabriel, og her har vi så kong Sverker, der sidder hernede og kigger på den lille baggrund, som er kongefarven. Men ja, i hvert fald, moderne historikere, de er meget skeptiske over alle de her anklager om, at Ulvild, hun var den her onde kvinde, som i den, ja, som den her umiddelbare eftertid beskrevet hende som. Altså, hun har jo i virkeligheden været meget viljestærk og handlekraftig, men hun har jo nok i virkeligheden ikke stået bag mordet på hendes første mand, og hun har nok heller ikke ligefrem stået bag på mordet af Knud Lavard.
Så ja, det var i hvert fald en meget, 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 meget spændende dag. Og det var faktisk alt for mig i dag. I må undskylde, at jeg har været så lang tid om at uploade endnu et afsnit af Dronningrækken. Jeg har haft tysk supplering, som jeg har bestået, og skal nu læse historie her fra, ja, det er jo i virkeligheden fra den første, men det hedder jo så fra den tredje, hvor undervisningen begynder. I smukke mennesker, der har set Dronningrækken, lyttet til Dronningrækken, I er bare de bedste mennesker i verden, og det ved I godt. Så I må have en fortsat fremragende dag.